Han lugter af sgu godt, gjort. Han har simpelthen taget røven på os. Han føler sig højt hævet over os. Det har han altid gjort. I virkeligheden så er han skide ligeglad, både med os og med alting. Der lugter noget godt. Hvad? Det kan da også være det samme. Vi kan da klare os selv. Vi... For fanden. Pengeskab. Er det frikadeller, tror du? De har ikke fået penge med. De 100 millioner, for vi har jo nøglen. Kom med nøglen, Kjeld. Jeg tror alligevel ikke, det er frikadeller. Ja, for fanden. Kom nu. Hvad er der? Noget sødt. Måske vi kan køre. Og en lille smule brændt. Bare en lille smule. Og nu kæft med det pjat, Kjeld. Du kan sgu godt tage jer det til. Æbleskiver? Måske er det æbleskiver? Herre bevares. Nej, nu ved jeg, hvad det er. Det er ikke æbleskiver. Det er pandekager. Benny, der er pandekager et eller andet sted. Nu kæft, Kjeld. Hvad sagde jeg? Det er pandekager. Benny siger her pandekager. Mange. Altså, Kjeld, du skal sgu holde op. Det er ikke til at koncentrere sig. Vil du ikke have en? Nej, jeg vil sgu ej. Det er Lune nu. Tig stille! Jeg skulle ikke til at holde ud og stå med en pengeskab til 100 millioner. Du er ikke andet en pandekager hos de store drog. Og så lad dem være. Nej, det må du ikke. Tak, altså, så forstår det. Underhovedet. Hængerøj. Au! Nej, det finder jeg mig ikke i. Sådan skal du ikke tale til mig. Det kan du aldeles ikke tillade dig, for det er din skyld, alt sammen. Min skyld? Ja, det er hver gang du skal bestemme, så går det galt. Nu har Egon forladt os. Hvad skal jeg sige til Yvonne? Jeg kan ikke mere. Jeg er stridt, og jeg er stræbt, og ingenting bliver det til. Jeg er træt, og jeg er sulten. Jeg vil ikke mere. Det er simpelthen... Kjeld, for fanden. Kjeld. Ja! Kjeld på pappa. Ja! Hvor bliver jeg? Ja, det... Hej, du. Der var måske noget, du ville fortælle os. Det kan tale om. Nå, ja. Ja, du har selv øje med tiden, ikke? Benny. Har du det? Hvad sagde jeg? 100 millioner? Værsgo. Egon. Hvad siger du? Egon er derude. Kom. Nå, endelig. Egon, for fanden. Hold op det. Nu må I tage jer sammen. Jeg rejser. Hvad gør vi? Hvad fanden gør vi? Få fat i en stige. Ja, stige, det er klart. Ja, Stige. Arrester Banker Hansen. Ja. Jamen, gå det an. Den er på pakkerhus og skadegørs hurtigst muligt. Det skulle man ikke forhøre ministeren. Ganske overflødet. Jeg har modtaget oplysninger, som ændrer sagen totalt. Her må handles omgående. Jamen, det er jo klogt. Undværet. Der gives øjeblik i en mands liv, hvor en mand må tage sin skæbne i sin egen hånd. Stå på sine egne ben. Gå sine egne veje. Er det klar over, hvad det er, Banker Hansen er ved at foretage? Nej, det skal han som ved at sælge Danmark. Han er simpelthen ved at sælge vores fødeland under fødebord. Det skal han ikke slippe afsted med. Så sandt jeg hedder William Herre Moe Jensen. Det er muligt, at chefen og borgmesteren og ministeren og dem alle sammen, at de vil lukke øjnene og se gennem fingrene. Ikke jeg. Der sætter jeg grænsen. Jeg agter at gribe mig på færdskærning. Sikre mig beviset. Koste hvad det koste vil. Det var ikke længere om. Kom nu. Kom nu. Bare rolig. Ja. Han er den af, Egon. Har du taget røven på dig igen? Kig stille. Det var den forkerte film, vi gør. Kom nu bare. Ja, bare rolig.
mig? Ja, kom nu, jeg haster. Jeg skal nok. Jeg skal nok. Kom nu, kom så dog. Hold da op, for fanden. Hvad gør vi? Vi må standse den. Kæft, hurtigt op og hæng i den lille. Ja. Skal vi nu lidt? Ja. Men det er ikke nok. Jeg skal nok hætte dig for. Det er skide godt, Kjeld. Bliv ved. Skide godt. Ej. Jeg vil ikke mere. Ja. Fordi jeg ikke er med. Nej, Egon, pas på ryggen. Det var sgu til at komme ned. Ja, hvordan? Der er sgu en dør her. Den klarer jeg. I dronningens navn, de er arresteret. Det vil sige at blive brugt imod dem. Men det konfiskerer jeg. Må jeg have lov at spørge, hvad de sigter mig for? For forbrydelse mod nation. Jeg forlader at tale med ministeren. Vil jeg vælge med? Ministeren har det jeg selv at tale. Men god nok. Ikke til. Stadigvæk.
Nu skal du bare se dig. 100 millioner. Hvad siger du så? Men hvor kommer de fra? Fra pengeskabet. Pengeskabet? Jamen har du? Okay, der er ingenting skide ved det. Flot. Værsgo. 100 millioner, det er dig. Jeg vil dig, der er genial. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal takke jer. Og nu op i gør. Det manglede der bare. I har reddet mit liv. Det var da sådan lidt. Det er det mindste. Jeg har ikke altid været mod jer, som jeg burde. Men det har I. I har været uselviske. I har været tabt og frygtløse. I har set døden i øjnene. I har... Hov, hvad er det? Nej, minister, nej, det må jeg indrømme. Nej, den film, den var ikke, hvad jeg havde ventet. Jeg beklager meget. Der må være sket en... Hvorfor? Ja, Banke Hansen. Ja, naturligvis. Løs dig. Ja, mange undskyldninger. Og jeg vil også gerne over for ministeren. Det udtrykker min dybeste. Hvorfor? Ja. Så. Udmærket. Ja, for. Det var ministeren. Jeg har fået min afsked med ægte virke. Unådet og uden pension. Ja, og der nu? Så fedt vi ham her, kriminalassistent. Hvem? Det er Olsen, som de har efterlyst. Ja, det kan være lige med nu. Hvad? Lad ham regne. Jamen, ministeren ville jo... Lad mig regne, siger jeg. Han er en lille hund. Hvorfor skulle vi spærre de små hunde inde, så længe de store køter får lov at gå fri? Lad nu regne, siger jeg. Glem deres bagage. Undskyld. God rejse. Vi har foretaget en lille indsamling, hvor jeg på kollegernes vegne op til taxaen. Tak. Det er bare for mig. Ja, nu bliver det jo til Canada. Nej, Hvor havde de så tænkt det? jeg har tænkt mig at tage på lange linjer og fiske. Skide godt at se dig igen. Ja, det er helt dejligt. Kom ned. Kom, så skal du bare se, hvad ikke er med hjem til at skrabe Dennis pengeskab. Hvad fanden? Gud, Egon, har du fået fiskeudstyr for alle pengene? Ja, hvorfor ikke? Det er jo en udmærket og beroligende beskæftigelse for en mand i din alder. Ja, det bedste, det er en dobbeltbobler med 2 kroge. Det giver håb hver gang. Primitivt. Altså det eneste er, jeg har selv fremstillet en flue. Vi bare se, og det er en flue helt specielt til. Lufthavn. Der er sgu da ikke noget at fiske. Nej, men der går en flyver til Canada om en time. Som jeg altid har sagt, øst, vest, hjemme bedst. Så nu skal vi rigtig hygge os. Kom så, Egon. Hvor fanden ikke?
Landets Fødevarekontrol. Alt i orden. De kan roligt fortsætte. Skide godt, søster. Undskyld.